Så er jeg inde ad døren igen. Jeg er inde ad døren. Kalder bare videoen hjemme igen efter en varm sommerdag. Klokken er kun 3:20. Og alt det der video, jeg tog stadig 3:09. Og Frederiksdal og alt det der. Det er ikke online endnu, fordi jeg gik bare afsted. Jeg synes, det var søndag. Jeg gik 10:12 eller så. Så jeg har været afsted halvanden time. Jeg har været nede med Basecamp-kollegaer og lige lavet video der. Så cyklede jeg fra Basecamp-kollegaer ned til Fuglerede, hvor Mølleåen ligger og en sø. Og lavede en video der. Så har jeg været forbi Frilandsmuseet, hvor jeg også lavede en video. Og så den her nu, klokken kom 20:01. Jeg vil lige den her bluse her. Og jeg skal have et glas saftevand. Jeg skal have købt noget mere af det, der var drivvåde, den her. Den t-shirt er jo drivvåde. Det ville være, hvis jeg havde sne på, den ville være helt våd, som jeg har været brugspåd. Det kan jeg altså ikke gå med på gaden og i bus og tog. Det kommer så meget ud, jeg skal have mere sportstøj. Yes, det er bare det halvanden time, jeg har været ude nu. Hvis jeg har været afsted hele dagen, jamen, så ville det jo været helt våd. Så jeg skal have sportstøj, jeg kan svede i. Yes. Nu tager jeg kvads saftevand. Jeg skal lige have gjort alle de der videoer, de er jo klar til at gå offentlig. Kan de gøre, jeg skal have kvads saftevand. Så skal jeg til at uploade alt det andet her. Jeg havde en dum vand med, heldigvis. Nej, jeg er ikke så vild med at optage lige hvor jeg bor. Jeg vil ikke lave flere tusind videoer i den by, jeg bor tæt på her. Jeg vil få flere og flere mennesker med, der bor i området med på mine videoer. Deres børn og bedsteforældre og alt muligt. Ja, det kan give forskellige problemer. Selvom det er lovligt og altså lovligt at gå og filme på gaden. Jeg har lyst til at komme offentligt på video, eller måske ikke min videokanal. Jeg vil lige putte det der offentligt. Men det er fint nok. Jeg fik lavet en masse ved det der. Jeg har lavet en video i morges. Lev livet uden penge. Man bliver nødt til, som er en periode til livet, man er at lave med penge. For eksempel, man er uddannet eller ung, eller lærling eller på kontanthjælp, eller bare har rigtig mange udgifter og en rigtig lang periode, så bliver man nødt til at leve ens liv og gøre nogle ting, så det kan opleves. Det skal en vestbriller på her. Men sådan et sop paddleboard, det skal jeg simpelthen have fat i en dag. Også en gummibåd. Nej, det hedder at leve lige uden penge har lavet, og det bliver en flot dag. Altså del 2 af min sommerudflugt. Ja, jeg gad ikke at vente på, at det her bliver uploadet færdigt, så jeg tog mig en time at sidde og skrive alt det her. Og closer del 3. Jeg har nærmest 10 videoer, jeg har lavet her i formiddag, så er alt det optaget nu, og så den her også. Det tager mig flere timer, selvom jeg ikke redigerer. 4.
del 5. Yes, det er jeg optaget i formiddags, nej i morges, det var kl. 20.09 til jeg var hjemme kl. 10.30. Jeg var hjemme 10.30. Og så har jeg siddet over en time og skrevet beskrivelser og kopieret det der. Nej, jeg skal gøre mig op. Jeg skal lige finde ud af, hvad der er. For et thumbnail, jeg skal vælge der. Og jeg fandt en stak de der sub paddleboard, fandt jeg nede ved Frederiksdal kanolejning. Så har jeg været i Lidl. Der er jo 15 videoer. Jeg skal også huske, hvad der er været, og titler og sådan noget. Så er det den sidste her. Yes, det var mega mange videoer, jeg skulle putte øjne. Så lang tid tager det. Det er jo ikke engang, jeg har ikke engang redigeret. Det var bare for at få dem offentlige. Yes. Så skal jeg til at uploade alt det her. Skål. Jeg vil gå i gang med det nu. Klokken er kun 5 minutter og halv to. Yes, cut.